Velkommen til denne lille præsentation om Pechakucha, som helt i Pechakuchaens ånd er enormt kortfattet. Fordi det er det, der er styrken ved en Pechakucha. Man får sagt utrolig meget på ganske kort tid. Formatet er opfundet i Japan, hvor nogle arkitekter var trætte af at høre på de meget lange præsentationer, som de var udsat for, og så en chance for at opfinde et format, der gjorde, at man kunne få sagt næsten det samme på ganske kort tid. Så man har altså kun 6 minutter og 40 sekunder til at få afleveret sin præsentation. Og det udtales Pechakucha, sådan har jeg selv hørt det. Det er det samme ord for småsnak eller chit-chat. Du har 20 elementer eller 20 slides, og du har 20 sekunder per slide. Det vil sige 6 minutter og 40 sekunder, så er du færdig. Og så går turen videre til næste. Og de elementer, du bruger, det kan jo være lyd, eller performance, eller spoken word, eller dans, eller noget, du sender rundt, eller hvad du nu gør. Du har bare kun 20 sekunder per slide, og derfor gælder det også, som du kan se her på denne slide, at du sætter den automatiske til at gå videre efter 20 sekunder. Så inde i dit PowerPoint-foredrag skal du sætte overgangen på automatisk, og så 20 sekunders forsinkelse, så kører Pechakuchaen helt automatisk. Og det kan godt give lidt sved på panden, eller stamme, når man har svært ved at få sagt det, man skal. Men det kræver lidt træning, og jo flere gange man får øvet sig, jo nemmere går det. Jeg ønsker dig god fornøjelse med at lave din Pechakucha.